I 2023 vil Spaniens sikkerhed være kendetegnet ved nøgleaspekter som fysisk sikkerhed og turisme. Spanien anses generelt for at være sikkert at rejse i, med et lavt antal voldelige forbrydelser og en reduceret trussel fra uafhængighedsprotester i Catalonien. Rejsende opfordres til at være forsigtige med lommetyverier, især i større byer som Madrid, Barcelona og Sevilla. Almindelige mål for lommetyverier er turistattraktioner, offentlig transport, restauranter og hoteller. For at minimere risikoen anbefales det at blande sig med det lokale publikum, sikre sine ejendele og bruge rejsepengekort. Cybersikkerhed. Spanien står over for betydelige cybersikkerhedsudfordringer i 2023. Covid-19-pandemien førte til en stigning i RDP-angreb, protokol til fjernskrivebord, underskiftet til fjernarbejde. Selvom sådanne angreb er faldet, er de stadig et problem. Ransomware-angreb rettet mod sektorer som produktion, IT, shipping, logistik og kemikalier, farmaceutiske produkter fortsætter. Phishing-angreb, især inden for fintech, finans og sundhed, bruger HTTPS for at gøre det sværere at opdage. Spanien står også over for statssponsoreret cyberangreb fra Rusland og Nordkorea. Fragmentering i cyberkriminalitetsgrupper på grund af begivenheder som krigen i Ukraine er tydelig. Konceptet cyberkriminalitet som en tjeneste letter specialiseringen blandt kriminelle grupper. Det spanske cybersikkerhedslandskab lægger vægt på strategier som NIS2, direktivet og bekendtgørelse 14.028 for at håndtere angreb og sårbarheder i forsyningskæden. De største udfordringer omfatter ransomware trusler, kompromittering af forsyningskæden, manglende færdigheder blandt cybersikkerhedsfolk og risici som følge af manglende opmærksomhed og angreb fra nationalstater. Databrud medfører betydelige omkostninger, i gennemsnit 4,35 millioner USD, og det tager 277 dage at inddæmme dem. Fokus på at øge cyberbevidstheden, implementere robuste backups, opdatere enheder, netværkssegmentering og risikostyring af forsyningskæden er prioriteter for 2023. Det politiske landskab. Spaniens politiske landskab består af et parlamentarisk monarki med flere partier, som i øjeblikket ledes af en venstreorienteret koalition. Separatistbevægelsen i Catalonien har bidraget til politisk polarisering med betydelige konsekvenser for landets enhed og stabilitet.